Godmorgen. Godmorgen, så skal vi til i gang. Vi skal rigtig starte med at smide trøjen. Og den kommer så hernede, så vi lige kan løsne hofter og arme det hele op til. Kom, så giver vi en gas. Vi giver en gas. Vi hopper. Vi hopper godt. Sluk. Der er nogen, der skal med kufferten. Vi hopper den på stedet her. Yes. Lige varme op sådan der. Ja. Og det der ben også der. Yes. Så er vi ved at være sådan rimelig godt. Ja, mor, hvad nu? Ja, jeg står lige midt i træningen, ikke også? Det burde du vide, ikke? Jo, jeg skal nok have lidt, ja, æg, fløde, mælkepastiller fra en hotdog. Ja, okay, ja. Hej mor, hej.